Velkommen til Body Labs fitnessopskrifter. Temaet for dagens fire opskrifter er low carb. Er du en af dem, der sidder derhjemme med Body Labs pistacheproteinpulver, har jeg en rigtig god opskrift til dig. Nemlig et chokoladeovertrukket protein marcipanbrød. Dagens anden opskrift er proteinkugler med karamelsmag. Super nem at lave og kræver kun få ingredienser. Den tredje opskrift, jeg har klar, er en forfriskende sommeris, en frozen yoghurt med lemonsmag. Igen nem at lave og kræver kun få ingredienser. Dagens sidste opskrift det er en proteinfluff. Den er diætvenlig, fordi den mætter rigtig godt, men indeholder kun få kalorier. Desuden er den god til dig, der ikke tåler mælk, fordi den er lavet på ægprotein, og derfor ikke har noget indhold af laktose. Klik på en af opskrifterne for at se fremgangsmåde og næringsindhold, og husk, at du kan se ingredienslisten i beskrivelsen under videoerne.